Sustainability to me means to choose the option which has the least effect on the environment and surroundings that we live in from among the choices that we have. So it is important that we be creative and innovative. Overordnet så er, visionen, ambitionen for Equitone, det er at fortsætte og innovere og, optimere på at være et letvægtsmateriale, men samtidig med et minimalt klimaaftryk. Det er ikke noget nyt for Equitone at investere i det her område. Det har vi gjort igennem mange år. Wir sind auf einem Weg, wir lernen und wir brauchen jedes Feedback von Kunden, von Mitarbeitern, dementsprechend auch hier an uns arbeiten zu können. Aber wir müssen auch offen sein. Wir müssen offen kommunizieren an unsere Kunden. Wir müssen unseren Kunden sagen, was wir tun und dass wir was tun. Das ist ganz wichtig. Den arv, jeg godt kunne tænke mig at give videre til de næste generationer af Equitone-ledere, det er en stolthed. Det er en stolthed over, hvor vi er i dag. Det er en stolthed over de beslutninger og de investeringer, vi har gjort omkring bæredygtighed inden for Equitone.